Nu var deres forbavselse så stor, og Vansom kiggede på byttet fra alle sider. Ærnet pegede hele tiden på det, og begge kunne slet ikke lade være med at vise deres forundring og glæde. Til sidst sagde nålen til dem: Jeg har nedlagt spyttet, nu må det være jeres sag at klare tilberedningen. De adlød begge og gik ivrigt i gang med arbejdet. En blev den gamle træstuegård til brænde. Vanten kom med vand fra vandpytten, og således kom nålens andre fund dem også til gang. Ærnet tog hjorten ud og lavede til suppe. Vanten gik ud og tilberedte suppen. Snart efter kogte kødsuppen over ilden, og maden var meget frisk.